er jeres værter, Simon og Imon. God aften, Danmark. Mit navn er Imon. Og jeg hedder Simon. I dag på programmet har vi Værne Flemming, og selvfølgelig har vi også Film i Hjørnet med Jørgen, som er et helt nyt fænomen her i Lyrene. Så har vi også det Værne i Hjørnet, og et film i Gitarist, som hedder... Lammet? Eller, jeg ved ikke, hvad hedder. Han hedder faktisk Bjarne. Ja, Bjarne, ja. Bjarne. Og så har vi Henning Spænding. Som er zoologisk have. Som er zoologisk have. Som I nok har lagt mærke til, er der nogle ting damer, som er nogle sponsorgaver. Nu er min ven, nu er min medvært Timon her, prøve at åbne nogle af de her gaver. Som du kan se her, så er der for eksempel her. Det er fra Visa Elektron, Visa. Og her det er fra Netto. Og det er Danske Bank. Danske Bank. Så okay. Vi vil prøve at åbne denne her. For Apple. For Apple Employee. Er du her? Ja, han var der sidste år. Ja, sidste gang. Hvad må det er? Ja, jeg ved ikke. Det kan være noget. Det var en sodavand. Det var meget gavmildt af ham. Og tak for det. Og som I kan se, har jeg også lige fået en sodavand. Og I kan se, det er ikke den samme, jeg tager op. Det er dag 2, ikke? Nå, men nu skal vi tilbage. Nu skal vi tilbage til nyderne. Først skal vi over til Flemming med vejret. Flemming, vi har blivet op til vejret. Tak, Imran og Simon. Ja, nu til vejret. I dag bliver vejret rigtig stilfuldt her ved nede i Køkken. Og så bliver det... at vi kan lige se på det andet vejr. Ja, astronomikortet viser, at det bliver fucking regnvejr! Det er noget pis, mand. Hvad sker der med det her, mand? Hey, Johnny, kom lige herud til mig. Kom herud. Ruller vi stadig? Okay. Åh, shit. Hold da. Det var det mærkeligt. Henning plejede... Flemming var plejede at være sådan... jeg tror, jeg kontakter ham senere, men bare roligt, han bliver god igen. Hold da kæft, der løber. Åh, shit. Det gik hurtigt. Ja, nu skal vi til Film Hjørnet med Jørgen. Jørgen, hvad har du til os? Ja, Jørgen. Ja, goddag. Jeg kommer lidt på en anden måde, fordi der er kommet info på. Så jeg fik lige lyst. Kom lidt tættere på. I dag skal vi se på en lille film, som hedder Imran Potter. Det er en rigtig... Jeg så den 4 gange, fordi... Den er syg hoved, jeg kan ikke klare mig uden den. Her kommer introet. Misse Pan! Giv mig det ord! Giv mig din iPhone. Aldrig! Giv mig Expecto Patrol! Så ved du, hvad den er. Den var så stærk nok. Så kan jeg lige sælge den og få nogle penge. Okay, jeg håber, I kunne lide traileren, som så kommer den 9. november. Præcis. Der kan I se den. Men I har lige set det. Hvad skal I bruge mere? I kan se det der, kan I? Vi ses over til Imran og Simon. Ja, det lyder meget godt, Jørgen. Den glæder jeg mig til at se. Ja, og nu skal vi nu så småt, som I kan se, så er begyndt at bevæge over i det varme hjørne. Det gør du. Hej, og så kan vi se jeres varme hjørne med professor på Gitarist. Bjarne? Ja. Du er professor på Gitarist. Ja. Bjarne, ja. Vi har fået et spørgsmål fra mig. Mindst tusind af vores seere, om vil du ikke spille lige et stykke? Nej, jeg har brækket ting. Jamen, du spiller lige før, Bjarne. Det er... Jeg prøver. Okay, Bjarne, hvad er det? Nej, det er du ikke. Ja, det er med lov. Så prøver vi. Okay. Pis. Vi tager nu.
det giver mig 10 minutter. Vi tager nogle flere spørgsmål. Gør vi et dansk spørgsmål for Cecilie på 9 år, så er det et spørgsmål til os. Ja. Det står, Bjarne, hvorfor er din guitar så stor? For det, man skal gøre på herden. Hvis nu den var mindre, så kunne jeg jo ikke klikke på strengene, vel? Så er det spørgsmål for Sylvie. Sylvie. På 21 år. Sylvie. Hun har faktisk sendt billedet af sig selv, okay? Ja. Hun skriver, du er lækker. I know, babe. Hvad er det, du står der nok? Vi står sådan. Ja, fuck hende. Kan du lige spore hende for mig? Ja, hun bruger min nervusfaldende træ. Det var til dig. Ja. Så er der spørgsmål på Paul, som var en af os sidste gang. Han skriver, fuck dig, du tager min plads. Okay. Vil I have den her? Jeg synes, du skulle have den, Simon. Det er dig. Og alle? Ja. Det kan. Men det var godt. Ja. Jamen, jeg synes bare, vi skal have et studie. Jamen, tak fordi du kom. Bow! Havde du bare ikke længere? Jo. Hvorfor? Jeg har bare jeg tror, jeg går nu. Men tak, du bliver bare her. Okay. Kan vi få nogle pladser til ham her? Eller bare have din læge? Ja, tak. Ja, det var jo... det var meget spændende at snakke med ham. Det her var rigtig for at fyre. Ja. Så præcis, Simon har været skidt. Ja, der er gratis gaver, altså. Ja. Det er altså Simon. Ja, det får min ansvar. Nå, ja. Men nu skal vi til Henning Spænde, som er suge. Henning, vi har det her. Hej, det er Henning Spænding her fra Sin Los Angeles Aquarium Agti. Okay, jamen i dag så har jeg været i Zoologisk Have, og der var jeg inde i nogle buske. Og så skete der noget med min hånd. Der kom et lille sort prik, som jeg ved ikke, om I kan se det her, men den er her. Ved I, hvad det er? Nej. Det er en lille sort dims, som sidder og suger blod på min krop. Er det ikke bare nice? Er det ikke bare sjovt? Det er en lille sort dims, der sidder og suger blod på min krop. Den har gjort det i 24 timer nu, for jeg var derovre i går. Og det føles ret mærkeligt, fordi at den hvad hedder den her? Hvad hedder den her egentlig? Hvad hedder den her tingest egentlig? Det er en flot. Hvad fanden? Hvad har du fortalt mig det før? Henning Spænding, live. På hospitalet. Ja, tak Henning. Og ja, den lille dims var så en flot, og den giver en sygdom, hvis den er på for længe. Ja, det har vi lært vores lærer. Hvis I gerne vil se tjekke, om I har en flot, gå ind på www.flot.dk. Flot.dk, og der kan I også se noget. Godt mig. Undskyld mig. Ja, så kan I også se, om I har en flot. Men ja, okay, men synes bare, tak for i dag. Peace. Vi ses. Peace out, home dog, man. Ses. Vi vil bare sige tak, fordi I så med i vores lille video. Tak. Og I kan se vores to sidste videoer. Her and her. One, two, three, four, five, six. Se nu! Og faktisk, I mennesker har ikke stemt på brillekonferencen. Så derfor så bruger vi bare dem her fra nu af, mand. Fordi I gider at stemme på. Det er sjovt at se, hvordan I vil se. Fuck, I vil se godt. På samme måde, ikke? Nå. Husk at kommentere dernede, så fra der. Vi ses. Vi ses næste gang. I ser med i vores lille video. Og husk nu at kommentere. Tjek vores Twitter, vores hjemmeside. Og t-shirt shop. Der er tre links dernede. Link dernede til alt vores pis. Tre links dernede til pisset. Pis op, hånd derop. Vi ses. Peace. Kæft, den har været mærkelig, den her, hva'? Svært fornuftig. Giv mig din iPhone.